Vil du ikke hjælpe med husarbejde? Ja, det skal jeg nok. Ej, du har været så god til at hjælpe her i dag. Har du en ny Barbie der? Ja, tak. Hvorfor kommer du aldrig og hjælper med husarbejde? Jeg er ikke lyst til at hjælpe. Kan du ikke se et lejer? Kom nu. Nej. Det skal være rent nu. Så må du gøre det. Jeg gider ikke gøre det. Nu? Okay, hvorfor er det altid mig? Du er ene barn for helvede. Okay, det er 5. gang, jeg kommer her en unge dag. Nu laver du dine lektier. Sagde du noget, bitch? Jeg finder mig ikke i den opførsel. Det er derfor, din far skrev. Hør dig efter. Hallo? Hvor fanden gjorde du det? Jeg flytter hjemmefra. Ja, det gør du bare, for du er adopteret.